En dag som i dag forløber jo med, at alle børnene kommer her til morgen, og så får vi ligesom råbt op, at alle er kommet, og alle får deres tøjpakker. Og så når de har fået deres tøjpakker, og vi har ligesom fået taget et fælles foto, så vi ligesom har sat gruppen i scene, så hvad hedder det, får vi delt dem ud i nogle grupper, og så får de lavet noget forskellig stationstræning, hvor de lærer nogle forskellige håndboldkompetencer. Jeg synes, det er sjovt at være på håndboldskole, fordi jeg kan rigtig godt lide at spille håndbold, og man lærer meget mere af det. Det er meget, meget sjovt, fordi man lærer rigtig mange kende. Hvis nu man kun har en to venner, så får man rigtig mange flere. For eksempel mødte jeg Frederikke her. Som træner, der får du det ud af, at du kan sætte lidt mere tid af til en enkelte spiller, fordi du har dem i så lang tid, så de behøver ikke være på hele tiden, men du kan mere rette på den enkelte spiller og gå op i detaljen.